Hej folkens, og velkommen til Geomester. I dag så skal vi stille Five Nights at Freddy 3. Og grunden til at jeg gør det er jeg gider ikke at være nogen pussy. Okay? Så nu game. Okay. Fast Bears Fright. The horror attraction. Okay, spændende. Okay. Og jeg har aldrig spillet før, så det er det first time jeg prøver at spille det. Okay, hvad gør man? Okay. Hey, glad you came back for Her der kan jeg se. I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So let me just update you real quick, then you can get to work. Og jeg er ligeglad. Det er det vist kameraerne, hvor jeg kan se, hvor alting er. Jeg holder øje med dem. Skal jeg bare lige finde dem først. Men i hvert fald lige nu, altså mit hjerte er helt op i luften. Jeg er vildt bange for, at der bare, mens jeg kigger på kameraet, så kommer det der grimme ansigt for mig, skal jeg bare, Wah! Okay, er det herinde, de plejer at være? Jeg kan ikke finde den. Okay, hvor? Okay, og jeg spiller, og det er jo version 3. Jeg ved ikke helt, hvad man gør, hvad det er. Okay. Camera system. Okay, godt. Godt. Og jeg overlever nok ikke på grund af. Jeg har jo aldrig prøvet at spille det før, så. Okay. Sådan. Jeg tror, jeg har lært, hvordan det bliver styret. Jeg går lige herind, så holder jeg lige øje med dem. Så jeg ikke kan se noget som helst næsten. Det er sådan et baderum. Er det ikke køkken? Jeg tror, at den der, så må det være her, jeg burde kunne se. Hello. Nu er jeg ved ventilation. Okay, godt. Okay. Jeg ved ikke, hvor godt det er. Så klokken er 4 AM. Skal vi holde til 12? Så er jeg nået en tredjedel. Okay. Hvad var det? Jeg kan stadig ikke se noget nogen steder sådan. Okay, nu er jeg i ventilationen. Er det så bare morgen? Ja, jeg klarer dagen. Hey man, okay, I have some awesome news for you. First
found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over the speakers as people walk through the attraction. Dude, that's man. But I haven't even been to the price for it. Åh, jeg fik et chok der. Nej, så kommer resten, ikke? Gotta go, man. Well, look, it's in there somewhere. Kom nu. You'll see it. Kom nu. I'll even some of this great audio that I found. Jeg fik et kæmpe chok der. Var det ikke det der Bon? Nej, det er det der Chica. Jeg kan ikke navnene. Okay. Hold kæft, hvor er jeg ligeglad. Okay. Jeg holder lige øje. Så jeg tror, hvis man fanger dem på kamera, skal man så skynde sig ud. Jeg tror, jeg er okay. Hvad gør jeg? Der er noget der. Nej. Jeg kan se det. Om lidt så får jeg gang til et chok og falder af stolen eller sådan noget. Er det sådan, man gør? Kom nu. Hvad er det? Hvad er det? Nice! Skriv! Væk! Væk! Ah! Game over. Jeg er så dårlig lige nu. Skal jeg tage en runde til? Det må blive en anden video. Men tak fordi I gad at se noget for den. Gå ned i kommentaren. Smør den like-knap. Smør den så hårdt, som jeg vil smøre den der gremlings ansigt. Og kommenter gerne på videoen. Og hej hej.